Hvad så, fucking skark? Nu bliver det snart sommer, og corona forsvinder. Pshh, bare lige, det er væk lige om lidt. Og det skal fejres med den første skark-video i meget, meget, meget lang tid. Men ja, det skal vi simpelthen tilbage. Vi skal lave nogle flere fucking skark-videoer. Og den her handler om, når computeren tager fejl. Den almægtige stockfish, den kan godt tage fejl. Det man tror det ikke. Og man tror slet ikke, at sådan en lille fisk som mig skulle kunne være i stand til at finde ud af, når den gjorde det. Men det kan den godt en gang imellem. Især hvis man bruger den version af stockfish, der er på test.com. Selv når man har super duper premium account, som vi jo heldigvis har fået i Outrageous, fordi at vi det fik vi som sådan en lille gave, fordi de var så søde. Og fordi vi bruger deres layout i vores videoer, så sagde de, så må I gerne få det. Så vi har lifetime premium account. Det er vi meget glade for. Og vi lover selvfølgelig at bruge deres layout i alle vores videoer. Men selv den version af Stockfish kan altså godt... den kan altså godt lige... Det er altså ikke altid, den lige siger det helt rigtigt. Så hvad er setupet for den her video, hvorfor er det, jeg snakker om det her. Jeg havde bare spillet lidt lyn, jeg havde hygget mig lidt med at spille noget lyn, og jeg har spillet mod fyr, der hedder Scott Murphy fra USA. Han har 1929, så han er jo altså ikke nogen stormester eller noget som helst, men med 1929, så kan man godt spille lidt skak i hvert fald. Nok skak kan han i hvert fald spille, til han har fået den her stilling mod mig, der er trækket før, som så sådan her ud. Der siger computeren, at det er -4,4, og det ser også. Det ser rigtig, rigtig, rigtig skidt ud for mig. Og sådan er det jo en gang imellem. Men så spiller han springer C6, som er en fejl. Og så kan vi altså se, at computerevalueringen, den siger lige pludselig, at nu er det +0,12. Og hvis ikke du er klar over, hvordan computerevalueringen fungerer med traditionelle skak-engines, så er det sådan, at den analyserer stillingen, den kunstige intelligens analyserer stillingen, og så giver den et tal, og det tal er den computerens vurdering af, hvordan stillingen er. Hvis det er plus, så er det godt for hvid, hvis det er minus, så er det godt for sort. Så for eksempel +1, det betyder, at hvid har en fordel, som er svarer cirka til en bonde. Det er efter den her gamle med, du ved, en bonde er 1 point, springer 3 point, løber er 3,25 point, tårn er 5 point, dronning er 9 point, sådan noget. Den måde at tænke på, så kan man sådan cirka oversætte til, okay, så hvis stillingen er +1, så svarer det sådan cirkus til, at hvid fører med en bonde. Og det kan være, at hvid har flere brikker, altså mere materiale, det kan også godt være, at hvid stilling er bedre, eller whatever. Så før her, der sagde den -4,44, det vil sige stor fordel, næsten tårns fordel til sort, og efter springer her, så siger den, at stillingen er lige. Og nu skal vi så se, hvad der skete, fordi det var virkelig, altså, for det første er jeg stolt af, at jeg fandt det rigtige træk her, som er det eneste træk, der virker her, som jeg springer, slår G6. Og den giver mig faktisk to udråbstegn. Den synes faktisk, at det er et brilliant move. Ja, så der tager Stockfish ikke fejl, når den siger, at jeg laver et brilliant move. Det har Stockfish selvfølgelig fuldstændig ret i. Men spøg til side. Så er det jo så spændende, hvad den så siger. Fordi nu, den siger, at det her det er +0,12. Og det er klart, at den brik skal, den skal sort tage, den springer. Det får også brilliant og to udråbstegn. Og nu siger den, at stillingen er -2,48, det vil sige, rundt regnet en springer, er jeg nede her. Ikke? Det er faktisk, det burde man tabe en stilling her. Ikke? Altså hvis du sætter to stormestre op og lader dem spille, og den ene har minus, altså har en fordel på 2,5, så er det den stormester, der vil vinde, hvis de har tid nok. Og så, jeg sad og analyserede det her parti her, fordi at da jeg havde spillet partiet, så sad jeg og analyserede det, og så
vil jeg så lige se, fordi at det, der skete i partiet, det var slår, og så slår han med springeren her. Og det siger den, at det er mistake, og det giver mig fordelen. Og jeg, min plan, det var tårn her, skak. Så lige fra, hvis jeg lige tager den fra Torben. Det, jeg gør her, det er, at jeg kommer ind til kongen, det hele planen, ikke? Skak, og han gik herover og tabte hurtigt med tårn slår. Tårn slår, skak. Så gik han herned. Og jeg slog her, det siger den, at det er en fejl, men jeg har stadigvæk plus 3, så det er rigeligt, og det var... Og så slog han her, det var som mat. Og jeg lavede ikke den hurtigste mat, men jeg lavede en mat, som så sådan her ud. Altså, det interessante ved partiet er ikke det her, fordi at det giver lidt mere sig selv efter han går til H7, og jeg får lov til at slå her. Og det her sker. Så er det rimelig tydeligt, at hvid har en stor fordel. Men det, der er interessant, det er, at computeren nu, og vi kan huske, den første sagde den, at det var lige, så sagde den, at sort havde en stor fordel, så sagde den, det var lige. Nu siger den, at sort har en fordel på minus 1,59 med tårnslår. Okay. Og det er jo klart, at når tårn slår, så har jeg ikke længere tårn skak, som var planen. Det er det, der er hele sorts point, det her. Tårn slår, og så beskytter springeren stadigvæk, og jeg kan ikke... Mit indgangsfelt springer dækker der, og jeg kan ikke slå springeren... Eller det kan jeg godt, men så slår han bare tilbage med en anden springer, og dækker stadigvæk feltet. Det sidder jeg så og kigger lidt på. Altså, det jeg havde... Min plan her havde jo været, jeg havde analyseret, mens jeg spillede partiet, og havde jeg kigget, når han spiller sikkert tårn slår, så ville jeg slå her. Og han kan ikke slå den med kongen, det var dækket. Og så slår han med springeren, og så kan jeg komme ind med skak. Og så se, hvad der skete med evalueringen. Nu blev den til 0-0-0. Det, der er interessant her, det er, at computeren foreslår selv tårn slår F5. Okay? Tårn slår F5. Og så lige pludselig siger den 0-0-0. Så når den bliver tvunget til at kigge lidt dybere på tårnslår F5, så ændrer den fuldstændig holdning til det. Og det gør den altså nogle gange, så man skal ikke bare tage det her tal, computeren giver, for gode varer. Man bliver simpelthen nødt til, hvis man virkelig vil vide, hvad der foregår i en stilling, så bliver man simpelthen nødt til at undersøge varianterne selv. Så den skal slås med springeren, og så kan jeg komme ind med min skak. Og her løber F6. Og hvad siger vi nu? Jamen, nu er vi gået op på minus 2,43, og vi har altså spillet den line, som computeren selv foreslår. Så er I med på den? Så vi har spillet den line, som computeren selv foreslår. Og den kan ikke blive enig med sig selv om, hvad stillingen er. Og her der er det, nu kommer grunden til, at jeg lavede den her video, grunden til, at man virkelig bliver nødt til at undersøge det. Fordi nu foreslår computeren, tårn slår F6, og den siger, at den er minus 2. Ikke? Tårn slår, så har vi... Og nu siger den, at det er et mistake, efter at den er blevet tvunget til at kigge på det. Fordi dronning slår, løber slår, kongen slår, og den her stilling her, der har sort altså faktisk materiel overvægt her. Ikke? Altså, min dronning er... bliver udkonkurreret. Altså, de er ikke dårligt koordineret eller noget. Sort prikker har det rigtig fint i den her stilling her. Prøv at se for eksempel det her felt, den springer. Det er jo ikke...
Altså, den kommer jeg aldrig af med, den springer igen. Jeg har ikke nogen bønder, der kan angribe den springer der, og tårnet kan komme ind. Og jeg har ikke noget, jeg kan arbejde sammen med min dronning med, så det kommer jeg til at tabe det her. Så det var det, computeren foreslår her, ikke? Så siger den, tårn slår, og det er dårligt. Men da jeg havde kigget på på den her stilling inde i mit mind's eye, som Yasser og Saruman, han siger, så havde jeg ikke tænkt mig at slå der, jeg havde tænkt mig at spille G4. Det kommer langt nede på listen her. Men det er på listen. Men hvis du så tvinger computeren til at kigge på din idé, og ofte, altså 99 ud af 100 gange, når du siger, hvad med det her, så vil computeren sige, ja, men jeg kan gøre den her ting, og nu mister du en dronning, eller et eller andet den stil. Altså ofte så ved computeren nøjagtigt, hvad den skal gøre ved din åndssvage lille idé, eller ved min åndssvage lille idé. Men når man tvinger den til at kigge på G4 her, så prøv at se, hvad der sker. Bum. 0-0-0. Fordi G4 var meget bedre end computerens egen idé. Og jeg ved ikke hvorfor, altså sådan, det er jo ikke, altså attack the pinned piece, det er jo ikke raketvidenskab. Jeg ved ikke hvorfor Dogfish ikke kiggede særligt dybt på den linje, men det gør den altså ikke. Og hvorfor er det her, altså med alt det der foregår her, ikke? Alle de her brikker, der bare flyver rundt og pins og stor materiel ulighed, og jeg ved ikke hvad, altså virkelig all over the place den her stilling, hvorfor er det 0.000? Og det er der en virkelig fed årsag til, som jeg så prøver at vise her. Så computeren siger, at jeg springer her for at dække der, sådan så jeg ikke kan komme ind med skak. Fordi hvis jeg får lov til at slå springeren der med skak med dronningen, så vinder jeg. Så det vil jeg prøve at insistere på, så jeg slår selvfølgelig den her springer der. Slår. Og du kan ikke slå med den springer, den er bundet. Du kan ikke slå med den løber, den er bundet, så du slår med bunden. Og nu kommer jeg ind. Skak. Og kongen går til G7. Og her der har jeg en chance for at holde remis, som er mega fed. Og som er det samme matmønster, som I kan huske i partiet. I partiet, der kunne jeg stille mat med kongen og dronningen hen på kongen her. Fik fra kongen fanget op i hjørnet, og brikkerne, de her brikker her, kan ikke hjælpe til. Og det eneste, jeg har brug for, og for at lave den mat, det er, at jeg skal spille dronning her, skak. Men det er ikke skak, eller det er altså, lige nu kan kongen bare tage den, fordi løberen står i vejen. Så jeg skal af med den her løber her. Hvis den her løber var det herovre eller whatever, så kunne jeg bare komme herhen, og så ville jeg kunne stille skak. Så hvad gør jeg? Jeg spiller H4. Fordi, altså jeg kan prøve at vise det. Hvis han slår, bang. Og det er ikke engang den hurtigste, måske. Nej, det hurtigste, det er den her vej. Skak. Altså det andet her vinder stadigvæk, men det her, det er mat i 3. Det er endnu bedre. Så her, så lad os sige, her, skak, mat. Der er massevis af sådan matter. Så han kan ikke slå der. Så hvad gør han i stedet for? Og hvorfor er det her 0,000 med korrekt spil? På grund af D3. Det er balls move, det der. Og jeg insisterer jo selvfølgelig på, at jeg vil have min mat her. Så jeg gør det der. Right? Hvad gør sort så? Hvad gør sort så? Virker den her skak her? Det gør det faktisk ikke. Jeg går herop. Og nu er det sådan, at når bunden kommer herned, så er det ikke længere skak. Så jeg er på en måde faktisk lidt vundet tempo på sådan en lidt underlig måde. Og jeg har alle de her matter. Jeg har alt det her going on. Jeg har alt det her going on stadigvæk. Det kan faktisk, man kan faktisk ikke rigtig stoppe det. Så den skak virker ikke. Så hvad gør jeg sort så i stedet for? Eller bare D2. Og så ser vi remin, fordi så slår jeg skak. Slår skak. Her. Og her.
Hvad siger du til det? Så fordi at jeg havde G4 i den line, ikke? Så får vi det her, den her remi. Jeg har faktisk analyseret det her ret dybt, I kan prøve at se. Så, men altså, det er formentlig remi. Vi kan se, hvis vi har jo faktisk nogle store mestre med i gruppen, så vi ikke, altså det kan være, at I kan. Computeren siger, det er remi, men det kan godt være, at der er en teknisk måde at vinde det her på. Det ser ud, som om det er remi, hvis man er en lille fisk, som jeg er. Beskytter, angriber, slår, og herhen for at binde den til tårnet, og selvfølgelig, så vi ikke kan få lov til at slå den. Det er rimelig self-explanatory, alt det her. Og så laver vi en dronning begge to, og så, altså, nej, det er teoretisk remi, det her. Så det her er den, kan man sige, logiske, det logiske resultat af jeg skal lige finde, hvor vi er hen. Det er forklaringen på, det er den endelige forklaring på, hvorfor springer på E til C6 er en fejl. Fordi på grund af alt det, jeg lige har vist, hvilket blandt andet inkluderer nogle steder, hvor man lige skal rette lidt på computeren, så ender det med remi, det her, den her stilling. Går fra, at sort har knusende fordel til remi. Så springer slår G6, som jo er lidt et svedigt træk med ideen om, at man vil ind med en skak her. Kongen slår, springer slår, og den mest interessante line er jo selvfølgelig tårn slår. Det er den, som computeren i nogle træk tror, at sort er ved at vinde. Men sort er faktisk ikke ved at vinde. Det er faktisk stadigvæk remi på grund af den her. Og her der tror computeren igen, at sort er ved at vinde med tårn slår. Men der skal man spille G4. Og så er det stadig remi på grund af det her. Og på grund af H4. H4 er den eneste måde at gøre det på. Fordi det er den eneste. Jeg har i hvert fald ikke. Computeren kan heller ikke finde andre måder. Jeg har ikke kunne finde nogle måder at komme ind. Ikke? Altså kongen har det rigtig fint på de sorte felter her. Så længe der står en beskyttet sort løber her. Den er beskyttet her. Så jeg kan ikke komme igennem. Den eneste måde, man kan komme igennem, det er med H4. Det med H4 her. Det er den eneste måde, man kan komme igennem. Fordi du kan ikke slå der. Fordi så kommer jeg ind. Så nu skal sort forsøge at holde remi, og det gør sort så med D3. Vi kan først prøve at kigge på, hvad computeren ellers foreslår. Queen F8, dronning F8. Der. Så det jeg tror ikke rigtig truer noget, computeren siger. Nu siger den det plus 0,8, den kan virkelig heller ikke rigtig finde ud af det. Og jeg tænker, jeg vil skubbe der. Det kan også godt være, at det er remi. Slår. Og der har du kun det her. Ja, det ender faktisk bare med nogle afbytninger igen. Altså det lader til, at lad os sige, slår her, skak, kong her. Så nu kan jeg i hvert fald få remi, hvis jeg vil. Men jeg kan også bare slå den bunden der. Altså så har jeg jo en god bund her. De her tre bønder, de er ligesom, de er en island. Så det er i hvert fald, den siger det remi også. Computeren synes også det her det remi. Ja, det er sjovt altså. Men i hvert fald helt sikkert nemmest at spille hvid her.
og du skal være meget uheldig for at tabe den her stilling, jeg ved i hvert fald. Selvom alting selvfølgelig kan ske i et lynparti, og i et lynparti vil du også have rigtig mange chancer for skak, skak, bak, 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 ned og lave en ny dronning. Chancer for at vinde. Så ja, det var en lidt rambly, hyggelig lille video her, som jeg bare lige lavede for sjov, fordi jeg spillede det her parti her og opdagede, at mens jeg prøvede på at finde ud af, hvorfor det var, at min plan ikke virkede, så fandt jeg ud af, at den rent faktisk virkede, og det var computeren, der tog fejl for en gang skyld. Og så tænkte jeg, det er faktisk en god lille pointe. Det er måske meget godt lige at forklare til alle dem, som tror, at computeren er totalt ufejlbarlig. Det er den altså ikke. Så jeg håber, I alle sammen har det mega godt, og fucking skak for evigt. Jeg glæder mig til at se jer nede på det sorte felt, når det her coronafis, det lige er forsvundet lige om lidt. Thanks for watching. Please like and subscribe. Follow me on Twitter, Patreon. Just kidding. Fucking skak for evigt. Vi ses.